Jamen, godmorgen alle sammen. Velkommen til Folkets Hus. Det er dejligt at se, at der er så mange både bornholmer og folkemødedeltagere i det hele taget, der er kommet op her. Jeg hedder Lisette Risgaard, jeg er næstformand i LU Danmark, til de af jer, som ikke kender mig. Og ja, man kan jo sige, at det er nok ikke alene Folkets Huses kaffe og alt det, vi ellers har tilbudt her. Der er årsagen til, at I sidder her. Nej, det er nok trakplasteret Bjarne Corydon, der er her. Og det er vi rigtig, rigtig glade for, Bjarne. LO og FTF synes jo, at vi er ved at have fået en form for tradition med, at du kommer her. Du var her jo også sidste år til morgenmadsarrangement, og er der noget, vi synes om, så er det, at du kommer her, og vi kan diskutere en god gang politik, vækst og velfærd. Så det skal du have tak for. Man kan vel også sige, at Bjarne, han er jo ikke en mand uden humor. Vi har nemlig også en tradition her i Folkets Hus om, at vi jo synger morgensang. Vi starter med en morgensang, og den har vi så spurgt Bjarne, om han ikke ville være sød at vælge. Og derfor så håber jeg meget, at I vil hjælpe både Bjarne og mig, og ja, i det hele taget os alle sammen med at synge "Jeg bærer med smil min byrde". Og når vi har gjort det, ja, så vil Gitte Redder fra A4 tage over og styre debatten med Bjarne og med jer. For selvfølgelig håber vi på, at I er klar til at stille mange gode spørgsmål. Så rigtig hjertelig velkommen til Folkets Hus. Så er vi her, Bjarne. Jeg er jo nødt til at begynde her med at spørge dig. Hvorfor har du valgt præcis den sang, "Jeg bærer med smil min byrde"? Ja, hvorfor tror du? jamen, jeg kan faktisk godt lide den sang, og så synes jeg også, den er et meget fint billede på sådan mit liv og det, jeg laver, og situationen som sådan, fordi det er faktisk, hvis det kan blive mellem os, så er det faktisk ikke et særligt nemt job at være finansminister. Det er faktisk en lille smule hårdt en gang imellem på mange måder, men jeg synes, at det er værd at fremhæve, at det både kan og skal gøres med et smil, fordi det er også et kæmpe privilegium. Det er et enormt privilegium at få lov at have det job, jeg har, og få lov at arbejde med de ting, jeg arbejder med, og også nogle gange få noget der til at lykkes. Så derfor synes jeg, at sangen passer sådan rimelig godt. Godt. Jamen, det er jo bare, jamen, det kommer. Er her jo. Det kommer. Jamen, jeg skal prøve at styre os igennem den næste time, så du ikke føler, det er en byrde. Jamen, det stoler jeg på. I går aftes lagde jeg faktisk ud på Twitter, Bjarne, gæt, hvad finansministeren vil synge, og sætte en øl på højkant. Der var ikke nogen, der gættede det. Er det rigtigt? De foreslog, der er huse, der skal rejses, vi bygger fremtidens Danmark, sådan er kapitalismen. Ja, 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 ja.
Det kan jeg godt forestille mig. Ja. Og det var lige før, at jeg tænkte, den beder jeg ham om at synge senere, men det skåner jeg derfor. Den lukker vi på, ikke? Den lukker vi på her, ja. Nå, men Bjarne Corydon, det har været et turbulent år. Og i den næste times tid her skal vi så også tale vækst og arbejdspladser, og hvordan ser det ud med at finansiere vores velfærd. Og så kan vi nok heller ikke helt undgå at komme ind på, hvad der sker hos Socialdemokraterne og den politiske situation i det hele taget. Jeg stiller de første spørgsmål, og så kan I mænd sidde og overveje, hvad I har lyst til at spørge Bjarne om. Men lad os begynde med lige nu. Er vi på vej ud af krisen? Er opsvinget på vej, Bjarne? Ja, nu har vi jo aftalt, at vi ikke vil bruge det der ord opsving. Så det er jo en dårlig idé at bryde den aftale med sine kolleger her hos dig til morgenkaffe. Men jeg tror faktisk, svaret er ja, uden ret mange forbehold. Man skal selvfølgelig vare sig for, at man vil kunne få... Altså, jeg tror, man vil se nye... Hvem vågner om morgenen flere dage endnu og oplever, at her var et dårligt nøgletal, som overraskede os, og som giver en debat om det nu skrider igen. Og der er jo også ting, der kan ske i verden omkring os. Altså det, der sker i Ukraine, eller er sket i Ukraine, det vil godt kunne have fået en impact på hele Europa, dermed også Danmark. Og på den måde er der jo usikkerheder. Men jeg føler mig ret overbevist om, at alle de nøgletal, vi ser, alle de bløde indikatorer, vi ser, de peger på, at vi nu er det rigtige sted i forhold til vækst og beskæftigelse. Og det tror jeg altså også hænger sammen med, at vi har gjort det, der skulle gøres. Det er fede tider, stod der på forsiden af en avis forleden dag. Jeg ved ikke, hvad de tænkte på der. Altså, Nej, det ved jeg heller ikke. Nej. Det er det med de nøgletal. Ja. Jeg ved jo, du var rigtig glad for nøgletallet BMI sidste år, da der blev en ny definition på det. Det er rigtigt. Det har du fuldstændig ret i. Ja. Det er rigtigt. Men, det er første gang, jeg har haft gavn af en revideret regnmetode. Ja. Godt, men Bjarne, i den avis, der var du citeret for, at du var glad helt ind i knoglerne over, at vi var på vej ud af krisen. Så tror jeg, der er mange, der tænker, hvornår finder Bjarne så pengene frem? Hvornår lemper du lidt på den stramme finanspolitik og tager spenderbukserne på? Ja, man skal jo ikke lempe på finanspolitikken på vej ind i noget, der kan ligne et opsving. Det skal man faktisk ikke. Hvorfor? Det har jeg ikke forstand på, men hvorfor? Nej, finanspolitikken bruger man jo til at sparke gang i tingene, eller skubbe tingene fremad, når de er gået i stå. Og når de så kan selv, så skal de jo køre selv, og så skal man faktisk sørge for, også, man skal ikke bremse dem endnu overhovedet, men man skal sådan lige let foden fra speederen. Og det, der gik galt finanspolitisk før krisen, det var jo, at man bare bullerede løs, også selvom man havde høj vækst og relativt lav arbejdsløshed. Så finanspolitikken skal styres bevidst hele tiden. Og jeg tror, der, altså, hvis det går godt, og det tror jeg, det gør, så vil der komme nogle år. Altså, så vil jeg få med som finansminister en debat om, at nu skal vi passe på, at det her det bliver stabilt og varigt, og at det ikke kommer til at gå for hissigt, ligesom sidste gang. Så man skal ikke lempe finanspolitikken, men man vil jo have råd til i de kommende år, hvis vi vælger det i Danmark. Så vil man have råd til at investere nogle flere penge i de dele af vores velfærd, vi synes er vigtigst, allervigtigst. Og hvad er det? Og hvis vi vil, kan vi investere, siger du. Vil du investere, Bjarne, i velfærd? Ja, altså, alle har jo garanteret hørt den her debat og de her tal så mange gange, at man måske næsten vil blive træt af den. Men den er jo vigtig, ikke også? Altså, man kan træffe et valg nu på baggrund af den politik, der er ført, om at vi i de næste år frem til 2020... hvert år bruger, hvad der svarer til 3 milliarder kroner mere på hinanden. Og lægger man det sammen, så bliver det til 22 milliarder oven på det, vi bruger i dag på hinanden. Og det er så tal og abstrakte størrelser, men det bliver jo lynhurtigt meget konkret, fordi det kommer jo til at handle om man vil investere i sundhed, i uddannelse, i ordentlig ældrepleje og i de mennesker i Danmark, der har det allersvagest. Og det er der ressourcer til at gøre efter nogle hårde kriseår. Så 22 milliarder til mere velfærd? Hvis man vælger det. Fordi altså, det bliver jo et politisk valg. Altså, jeg kan sige, og det er en fuldstændig firkantet, jeg mener ikke, det kan udfordre os fagligt, at de penge er der. Altså, det er fuldt finansieret med den førte økonomiske politik, at det har vi råd til. Og jeg har faktisk ikke hørt
en eneste politiker eller ekspert udfordrer det forhold, og det er jo i sig selv rimelig enestående, at der er så god styr nu på den økonomiske politik, at det er penge, vi kan bruge eller vi kan investere, uden at vi for så vidt behøver at lave sådan egentlige nye reformer for at skaffe dem. At de ligger inden for rammerne af, hvad vi har råd til, fordi vi har gjort det, vi har gjort. Det er en ret enestående situation at have bragt landet i. Men det er jo så et politisk valg, om det er det, vi vil. Og det tror jeg, vi kommer til at få altså en kæmpe og også en god diskussion om, før vi skal stemme næste gang. Godt. Bjarne, du har jo fået nogle drøje hug her i 2014. Nu ved du godt, hvad jeg kommer ind på. Fordi i forbindelse med salget af 19% af aktierne i Dong til Goldman Sachs, der fik du klø. Goldman Sachs er jo kendt for at være skurken bag finanskrisen osv. Og jeg har taget en forside med her fra Ekstra Bladet. Ja, det var god. Ja. Det er en af mange. Ja. Dong i låget. Ja. Ja. Det står selvfølgelig for Ekstra Bladets egen regning. Ja. Det er nu godt, vi giver statsstøtte til deres nuancerede. det er jeg utrolig glad for. Ja. Men, men i kølvandet på Dong i låget-sagen, Der forlod SF-regeringen, og Socialdemokraterne styrtdykkede i meningsmålingerne. Nu er I på vej op, og tillykke med det. Men dengang så det sgu sort ud. Hånden på hjertet, Bjarne. Var det rigtigt at sælge Dong-aktier til Goldman Sachs? Ja, det var det. Altså, det var det, fordi havde man ikke... Du kunne det. Ups. Der kommer simpelthen Goldman Sachs ind. Ja, ja, men du skal vel også have noget for pengene, Bjarne? Lås den. det er godt. Det mener jeg, det var. Altså, nu har jeg, det er jo den svaghed, jeg har valgt i Esbjerg. Og det var ikke derfor, jeg gjorde det, men det betyder, at jeg har det der forhold, der handler om Dongs investeringer i havvind, det har jeg sådan ret tæt inde på livet. Og Dong er en enormt spændende virksomhed. Altså, Det er frit efter min hukommelse landets 6. største virksomhed. Og den er særlig på den måde, at den formentlig er klodens førende virksomhed, når det handler om havvind. Og den har en strategi, som er enormt offensiv. Og den lægger op til at tjene rigtig mange penge på at udnytte det forhold, at mange lande vil investere i havvind i de kommende år, og de agter at bygge havvind langt uden for Danmark i de kommende år. Det kræver, at de har enormt meget kapital til rådighed for at investere. Og det er også forbundet med nogle ret store risici. Og det er relativt klart, at havde vi ikke sørget for at få truffet de her beslutninger, så de fik den kapital, så havde den strategi skulle skrottes. Så havde de simpelthen skulle lave, hvad de selv kaldte for et investeringsstop. Og det ville, uden for diskussionen, for mig i hvert fald, have kostet arbejdspladser, og det ville også have kostet skatteyderne penge, fordi det har betydet, at det potentiale, den virksomhed har, ikke havde kunne realiseres. Og det kan det så nu. Og uanset klø og Dong i låget, og jeg ved ikke hvad, og så videre, så er jeg bare glad for det. Fordi det må jo til syvende og sidst være substansen, det handler om. Og Dong, altså det der selskab, som vi alle sammen ejer og kontrollerer i fællesskab, har det utrolig meget bedre i dag, end for cirka halvandet år siden, da de skrev til mig, at de var på bagdelen. Ikke? Altså, men der var jo også andre end Goldman Sachs, der var interesseret i at købe de aktier. Jo, de gav jo bare ikke et lige så godt bud. Og det er der ikke nogen, altså det tror jeg heller ikke, der er nogen diskussion om. At der var en fuldstændig åben proces, hvor alle med penge på lommen kunne komme og sige, hvad vil vi byde for det her, for de her 19% af aktierne. Helt åben proces. Der var ingen, der blev holdt udenfor. Og de gav så det bedste bud, jo ikke alene, men sammen med ATP og PFA. Og så handlede vi. Jeg tror, man vil se om ret få år, at det har vist sig at være en ret god forretning. Ikke bare for dem, men også for Danmark. Både i form af vækst og arbejdspladser, i form af, at det selskab, vi ejer sammen, får det meget bedre, end det har haft det. Det ser vi på igen om et par år, når vi drikker morgenkaffe. Skal vi så vide på, at hvis det er gået godt, så skal jeg formentlig skilles ud af Ekstrabladet, fordi det gik for godt. Ikke? Altså, det tror jeg. Så lang tid, du får skilt ud af Ekstrabladet, der ikke er mig. Ikke? Jamen, det er rigtigt. Ja. Godt. Men Bjarne, vi er jo nødt til også at tale konkurrencestat.
Ja, ja, jeg gerne. Er ked af, at det er lidt en byrde her i starten af det her. Ikke men, for mig. Nej. Men du har introduceret det her begreb konkurrencestat, og i Politikken har du været citeret for, at konkurrencestaten er den moderne velfærdsstat. LO har før det her møde lavet en måling, hvor vi har spurgt lønmodtagerne, om de ved, hvad konkurrencestaten er. Det er der kun 7% i Danmark, der ved. Så jeg tænkte, her har du chancen, Bjarne. Du får simpelthen ordet til at forklare konkurrencestaten og overbevise om, at det er det rigtige ord for velfærdsstat. Ja, på sådan 30-40 sekunder. Eller nej, bare snak løs. Ja. Men det vil jeg faktisk gerne, fordi det er jo sådan en diskussion. Altså jeg tror, at der er masser af mennesker, det interesserer dem ikke synderligt, og det er også fint. Det behøver, altså man kan jo ikke sidde hjemme ved sit køkkenbord eller ude på sin arbejdsplads og være enormt optaget af, om man skal kalde tingene for konkurrencestaten eller ej. Altså det der ikke, det behøver man ikke. Men jeg synes omvendt, at man skal, når man har mit job og min rolle, så skal man stille sig til rådighed for og prøve at tage den slags diskussioner med dem, der er interesseret i dem. Og det der med det der ord og den der analyse, det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er jo en akademisk analyse, der er af, hvad er det, der sker, ikke bare med Danmark, men med faktisk alle de vestlige velfærdssamfund i de her år. Det er en mand, der hedder Uwe Kaj Petersen, der har sat det på banen, og jeg tror, han har taget det i øvrigt fra nogle amerikanere, det er ikke noget, han selv har fundet på. Og det, han beskriver, det er jo bare en tilstand, hvor han med det der ord siger noget om de vilkår, vi lever under, og noget om, hvad vi gør for at håndtere de vilkår. Og det, han peger på, det er jo, at Danmark og alle andre lande er i en situation, hvor vi konkurrerer med udlandet om stadig flere ting, stadig hårdere og på stadig flere områder. Og så beskriver han jo, hvordan der over de sidste 10-20 år har været en udvikling, hvor vi som stat, altså som samfund, har forsøgt at udforme vores politik på en måde, der gør, at vi kan klare os i den konkurrence. Det andet er der ikke i det. Og det der interview, jeg gav til Politikken, og som jeg gerne vil uddybe ved enhver lejlighed, det havde sådan set bare to pointer fra min side som politiker. Altså pointe nummer et, det tror jeg er en rigtig beskrivelse. Altså jeg tror ikke, jeg møder ikke ret mange, uanset hvad de så mener politisk, der vil benægte, at det har sin rigtighed, at vi konkurrerer med resten af verden, hårdere og hårdere og på flere og flere områder, og der ikke er nogen udsigt til, at det holder op, punkt et. Og punkt to, at jeg har en politisk tro på, at det kan vi håndtere på en måde, der gør, at vi får et bedre samfund og ikke et dårligere samfund, end det vi alle sammen er vokset op i. Det tror jeg inderligt på, og på den måde så er jeg langt gladere end mit rygte, fordi jamen det er jeg, fordi det selvfølgelig er det er jo ikke nemt. Det er jo på mange måder afsindigt bøvlet, og du har jo en helt bunke af bøvl, jeg skal igennem der, før vi er færdige. Så det illustrerer jo fuldstændig, hvor svært det nogle gange er. Og det er jo også, måske er det sådan lidt højpandet diskussion at tage, og måske kan man ikke komme igennem med den, det kan godt være. Men jeg mener, der er et vigtigt politisk spørgsmål, altså sådan en grundlæggende diskussion, som er værd at tage der. Jeg holder fantastisk meget af vores velfærdssamfund, af den måde, vi har indrettet os på i Danmark. Det er derfor, jeg har brugt over halvdelen af mit liv på politik og på Socialdemokratiet. Og jeg er selv vokset op i det. Altså, jeg ville ikke være blevet finansminister, der har stået her med dig, eller noget som helst andet, hvis ikke Danmark var et land, hvor man fik gratis uddannelse. Der er ingen i min familie, der nogensinde har fået studentereksamen eller andet før mig. Der er sikkert masser af andre mennesker, der har den samme personlige oplevelse. Men jeg har det også sådan, at det velfærdssamfund, jeg er vokset op i, altså jeg er født i 73, vokset op der i de sidste årtier, i sidste årtusinde, ikke? Det var da godt, og det var da fint, og der var da utrolig mange mennesker i min familie og vores omgangskreds, som nød godt af overførselsindkomster, og det der ligesom jævner forskellene ud i Danmark. Men det kan da blive utrolig meget bedre. Der er da ikke nogen grund til at sige til sig selv, at det jeg er vokset op i, det I er vokset op i, det var sådan et højdepunkt. Det var så godt, det kunne blive med udligningen af sociale forskelle og lighed og muligheder og social mobilitet osv., det kan da blive langt bedre, hvis man gør det langt klogere. Og jeg har en stille overbevisning om, at hvis man fører en klog politik, hvis man prioriterer de økonomiske ressourcer skarpt, hvis man et eller andet sted stiller krav til hinanden om, at det vi gør i fællesskab, det skal fungere, så vil man om 10 og 20 år sige, at det velfærdssamfund, vi har nu, det virker simpelthen bedre end det, der var, da jeg var knægt.
Og det mener jeg bare, det er et vigtigt budskab. Og jeg synes, der er så meget snak og så meget stemning af, at de der vilkår, der bliver beskrevet med et ord som konkurrencestaten, altså at vi konkurrerer så hårdt med andre lande, jamen det fører en vej, og det er nedad. Jeg er uenig. Det behøver ikke at føre nedad. Det kan også føre opad og fremad. Og det synes jeg, der er brug for, at nogen siger, for så er det jo bare alt det sure, der får lov at stå tilbage. Men ordet konkurrencestat som socialdemokrat, er der jo mange, der tænder af på det. Ja. Fordi de tror, det er med til, altså konkurrence, det er alles kamp mod alle. Det er det, det signalerer, ikke? Vil afmontere velfærdsstaten. Jamen, så er det jo, fordi man gerne har lyst til at lægge den betydning ind i det. Det må man jo så selv om. Men altså, i virkeligheden er det jo et budskab om, at vi som land tager et samfundsmæssigt ansvar for i fællesskab at håndtere noget, der jo er et grundvilkår. I stedet for at overlade alle til sig selv i den der kamp om, hvorvidt der skal være vækst og arbejdspladser og velstand og velfærd i Danmark. Ja. Og der har vi jo, altså, det har vi jo valgt i Danmark. Det er noget, vi gør sammen. Vi bruger 56% af alle ressourcer i landet på hinanden i det her samfund. 56% af alle penge i Danmark strømmer ind igennem de offentlige kasser. Det er jo en strategi, det er jo en måde at drive et samfund på, som vi har en eller anden tro på fungerer bedre end alternativet. Nemlig at enhver er sin egen lykkesmed. Og det synes jeg, at det er værd at tage en diskussion om det. Og det er værd at se i øjnene, at der er hårde vilkår. Altså, jeg skal love jer for, altså, et af privilegierne ved at være finansminister, det er, at man kender andre finansminister. Jamen, det er faktisk ret sjovt. Og jeg skal love jer for, at de er jo på dupperne i alle lande rundt om os. De har det jo sådan, de regner jo ikke med, at vækst og beskæftigelse kommer tilbage af sig selv. Der er måske den vækst, der er. Så må man slås om at få sin del af kagen. Og de opper sig. Og så gør vi jo selvfølgelig det samme. Fordi vi ønsker også, at det her land skal klare sig godt økonomisk. Og der er der brug for en diskussion om, at det ikke bare er nødvendighedens politik og markedets diktat, og jeg ved ikke hvad, men at det rummer muligheder. Og at man med den måde, vi har indrettet os på i Danmark, så kan man klare det bedre end de andre, hvis man gør det rigtige. Det er da en god debat. Det er det da. Og du er jo på dupperne, Bjarne, og bliver også hele tiden beskyldt for eller bebrejdet, at du fører en blå kurs. Det hænger jo også sammen med den finanspolitik, du har ført. Men hvordan er det hele tiden at blive kaldt blå, Bjarne? Ja, det rører ikke mig. Altså, jeg synes, det gør det ikke. Altså, det er jo sådan, altså, det er jo sådan en helt forretningsmodel, kan man sige. Altså, der er jo folk, der lever af at debattere mig. Og på den måde... Jamen, det er jo beskæftigelsesfremme. Jamen, det er det. Altså, det... Ja. Altså, det er også en form for vækstpolitik. Jeg prøver jo at sætte gang i hjulene på enhver måde, ikke? Og det... Det er da super godt, hvis de kan hæve nogle foredragshonorarer på baggrund af det, så skal de da endelig gøre det. Det tager jeg ikke så tungt. Og så er der jo det der blå Bjarne, der er jo et spil i det. Jeg ved ikke, hvor mange der ved det, men det kommer sig jo, jeg tror begrebet kommer oprindeligt fra vælgeranalyser, der blev lavet i Socialdemokratiet for 15-20 år siden. Hvor man lavede, man beskrev sådan et segment af mennesker i Danmark, det kan man så mene er sympatiske eller ej, men det gjorde man, af lønmodtagere, som befinder sig et eller andet sted i midten af dansk politik, som kan stemme både til venstre og til højre, som i grunden godt kan lide vores velfærdsmodel, men som også har nogle klare forventninger til, at det der med økonomisk politik skal der være styr på. Og det blev der sat fra partiets side sat fokus på for mange, mange, mange år siden. Der var en stor debat om det. Hvordan sørger man for, at de vælgere bryder sig om Socialdemokratiet? Og hvis der er nogen, der synes, at jeg passer ned i den kasse, så fint med mig. Og det mener jeg også på et helt personligt plan. Det er det, jeg selv føler, jeg kommer fra. Det er det, jeg føler, jeg er vokset op i. Og jeg har det rigtig godt med politisk at prøve at løfte en opgave for den del af Danmark og det syn på Danmark. Godt. Og nu står vi jo så i Folkets Hus, og det er jo LO og FTF, der står for de her arrangementer. Så vi skal også lidt ind på fagbevægelsen, Bjarne. Ja. Fordi der er jo nogen i fagbevægelsen, og ikke alle, men nogen, der jo siger, at Bjarne har et langt synderegister.
Og så kommer selskabsskat, så kommer der nogle trepartsforhandlinger, der faldt på gulvet, og så kommer der de mange, der faldt ud af dagpengesystemet, 36.000 osv. Og, hvordan har du det egentlig med, at, med fagbevægelsen? Og at mange egentlig bebrejder dig det her lange synderegister? Jamen, det må de jo gerne. Altså, hvis nogen synes, at det er det, man vil bruge kræfterne på, så må man gerne det. Altså, jeg vil gerne tage debatten om hvert enkelt af de punkter, du nævner. Og det kan vi også godt. Nej, lad os tage det i forhold til fagbevægelsen. Du spørger mere generelt, tror jeg. Altså, jeg bruger jo fagbevægelsen i mit arbejde til utrolig mange ting. Altså, vi lavede det er ikke mange uger siden, vi lavede en trepartsaftale om voksen- og efteruddannelse. 1 milliard kroner udmøntet sammen med LO og DA, som skal løfte det område. Det er ikke mange dage siden, vi lavede en aftale om et sikkerhedskort, obligatorisk på alle landets byggepladser. Det er ikke mange måneder siden, vi lavede en trepartsaftale om vores erhvervsuddannelser, LO og DA igen. Og så er det jo kun et halvt år siden, at vi havde en meget stor debat om, hvorvidt vi skulle sætte fradraget for fagforeningskontingenter op igen, og hvor vi havde fagbevægelsens medspil til noget, der jo så desværre ikke lykkedes. Vil de lykkes til finanslovsforhandlingerne næste gang? Så vidt jeg har forstået, så har Enhedslisten et telt lige over, lige nogle 100 meter herfra. Og jeg vil opfordre alle her i lokalet til at slå et smut ned forbi dem, før de tager hjem på folkemødet. Og så spørge, om man kan være sikker på, at hvis nu jeg havde det med i tasken til august, om vi så kan være sikre på, at vi ikke skal igennem det der pjat en gang til, men at vi kan få det vedtaget. Sådan, at regeringen kan blive siddende, og regeringen kan komme videre og gennemføre en politik, hvor der er de der penge til velfærd, og så vi kan få styrket den danske model. Altså, hvis alle lige vil gide at smutte forbi dem, og minde dem om det hen imod august måned, så vil jeg være utrolig glad. Det må I jo så huske, når vi slutter her om en halv times tid. Nå, men vi skal lige, inden I får spørgsmålene hurtigt omkring den politiske situation lige nu, Bjarne, fordi før påske, der havde I jo lidt af en påskekrise i Socialdemokratiet, kan man sige. Der er mange kriser, men den påskekrise, der lå I nede på 14, 15, 16, 17% i nogle målinger. Og nu er I pludselig igen Danmarks største parti. Er det jeres egen fortjeneste, eller er det lykkedes fortjeneste? Det er jo altid en sammensat størrelse, og jeg tror ikke, man skal undervurdere, hvad det betyder, at det, der sker i Venstre lige i øjeblikket. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis ikke man har bragt sig selv som parti i en politisk position, hvor man kan samle vælgere op, når der kommer bevægelser politisk, så sker det heller ikke. Og i øjeblikket er der jo nogle mennesker, som flytter deres stemme hen over midten, fra Venstre til Socialdemokratiet. Og det gør de formentlig på baggrund af nogle af de ting, der er sket, men det ville de jo ikke have gjort, hvis ikke de kunne føle sig hjemme i et parti, der blandt andet har fuldstændig styr på den økonomiske politik. Så jeg tror, det er en sammensat størrelse, og jeg tror, der er slået, altså det ved man jo ikke, jeg tror, der er slået et hul nu, som giver en helt ny mulighed for at få et ægte, virkelig spændende valg om, hvor vi skal hen med det her land, næste gang vi skal stemme. Og I skal jo så have venstrevælgere over til jer igen for at vinde næste valg. I fik jo i hvert fald en i går herude foran, der erklærede, hun havde stemt borgerligt i mange år. Ja, vi tager dem en af gangen. Så tror jeg, I skal vende med valget til sidste øjeblik, Bjarne. Det er rigtigt, ja. Nej, men I skal jo også have nogen af vælgerne fra Dansk Folkeparti tilbage. Ja. Det er jo et parti, der siden sidste valg er vokset dramatisk, og her til Europaparlamentsvalg, der scorede Morten Messerschmidt jo en hel masse stemmer. Ja. Hvilken strategi har du der for at vinde gamle S-vælgere tilbage fra Dansk Folkeparti? Jamen, jeg har et hemmeligt våben, jeg har tænkt mig at betjene mig af i den forbindelse, og det er matematik. Det lyder ikke godt. Nej, men jeg synes, at tallenes tale er det væsentligste, jeg har at sige til de mennesker, der stiller op for Dansk Folkeparti. Jeg mener, jamen det er åbenlyst, at det, de vil økonomisk, det, de siger, de kan socialt og velfærdsmæssigt, det hænger simpelthen ikke sammen. Og det hænger ikke engang bare sådan, det ikke sådan lidt ikke hænger sammen. Det hænger overhovedet ikke sammen.
Og det mener jeg ikke. Jeg mener ikke, det er nogen særlig lang diskussion. Til gengæld skal den nok tages mange gange. Fordi jeg synes, det er åbenlyst, når man kigger bare en lille smule på det. Og det er det ene. Og det andet, det er, at de bliver jo nødt til at forklare, når nu de er blevet så store, hvorfor de vil bruge alle de stemmer på at gøre Lars Løkke til statsminister i det her land. Fordi det er jo det, man får. Altså, og det står jo enhver frit for at træffe sit eget valg. Men realiteten er, at hver eneste stemme på Dansk Folkeparti, det er en stemme på, at det bliver Venstre, og det bliver, og det bliver Lars, der får lov at lede det her land på baggrund af, hvad de tænker og tror. Og så lad os tage den debat. Jeg har Kristian Thulesen Dahl her senere i dag. Man er meget velkommen. Jeg tror, det bliver faktisk en rigtig, rigtig fin debat, man får også med Dansk Folkeparti op til næste valg. Fordi vi er nu der, hvor tingene kan begynde at handle om realiteterne og om mulighederne. Også på den lange bane i Danmark. Det er en god diskussion, og den vil vi hellere tage end så mange andre. Godt. Og så skal vi lige runde Enhedslisten også. Ja. Dem har du jo ikke altid et hjerteligt forhold til. Og nu skal du se her, hvad jeg har taget med, Bjarne. Ups. Jeg har ladet mig fortælle, at når du har Johanne Schmidt-Nielsen til forhandlinger over i Finansministeriet, ja. Og Enhedslisten kommer, så får de tykkegrønt. Ja. Mens når de borgerlige partier kommer, ja. Så får de basser og lækre kager. Ja. Og jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg tænkte, du skulle have lov at fortælle, hvad strategien er i forhold til, at Johanne får tykkegrønt, ja. Og hun vil i virkeligheden hellere have basser. Jamen altså. Og jeg kender altså nogle af de borgerlige politikere, der har mere brug for det her. Jamen det er også mindre end det her. Det er lidt. Jamen altså, sandheden om det er, at vi har holdt så mange møder med Enhedslisten, at hun stod fuldstændig selv for menuen til sidst. Altså, jamen det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi endte med at spørge dem hver aften, når vi skilte, hvad vil I have at spise i morgen? Og så fik de det. Altså, vi holdt jo 33 møder med dem der i finansårsforhandlingerne. Og vi holdt jo så et formøde hver gang, før de kom, og et eftermøde, efter de var gået. Så det blev til lige under 100 møder om den finanslov, hvor Johanne satte menuen næsten hver gang. Og alligevel ville de ikke lave en aftale. Selvom der var 10 milliarder kroner til velfærd på bordet, og fuldt fradrag for fagforeningskontingenter. Og det synes jeg er en lille smule ærgerligt. Og jeg, altså, det skal ikke komme an på menuen. Altså, jeg spiser mig gerne igennem et langt efterår igen. Jeg har jo forudsætningerne for at holde til det, men jeg håber rigtig meget, at de vil lave forretninger næste gang. Det håber jeg faktisk. Så du håber på en rød finanslov her hen over efteråret? Ja, det gør jeg. Altså, vi kommer til at lægge et oplæg op i august, som konkretiserer, at der faktisk er penge til, at vi kan gøre nogle målrettede ting bedre i fællesskab. Det kommer vi næppe til at kunne gøre med blå stemmer. Så er bolden spillet til SF og Enhedslisten, så håber jeg bare i den grad, at vi griber den. Det får vi se. Godt. Nu vi taler mad, Bjarne, og det her det er jo noget, vi plejer at spise til morgenmad. Ja, i fagbevægelsen. I fagbevægelsen, ja. Du har jo meldt dig ind i en af de tre kaffeklubber i Socialdemokratiet. Det ved jeg ikke, om I har læst om, men det var en stor nyhed her for et stykke tid siden for politikere eller for journalister på Christiansborg. Men hvorfor har du meldt dig ind i i morgenmadsklubben? Og hvad laver man egentlig i de der kaffeklubber? Man spiser morgenmad. Altså jeg har det sådan, jeg synes alt det der med, at der skal stå ting i aviserne om hvem der spiser morgenmad med hvem i Socialdemokratiet, det synes jeg er en fejl. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har sagt en stavelse til nogen journalist i Danmark om interne forhold i Socialdemokratiet. Jeg synes simpelthen, det er en uskik. Mennesker er mennesker, organisationer er organisationer. Det tror jeg, man finder på en hver arbejdsplads eller et hver politisk organ eller bevægelse. Men Socialdemokratiet er kun stærkt, når man står fuldstændig ubrydeligt skulder ved skulder og slås for det, man tror på. Og i det øjeblik, man lader være, så spiller man bolden lige over til de andre. Og jeg synes, det er det værste i vores parti, når vi er i de der perioder, hvor det hele handler om kaffeklubber og klikker og jeg ved ikke hvad. Altså, så nul bidrag for mig, udover at man spiser morgenmad, det kan jeg fuldstændig bekræfte. Det gør man.
Godt. Så skal vi lige runde Helle Thorning-Schmidt, statsministeren. Måske får hun en toppost i EU, måske får hun ikke en toppost i EU. Det bliver afgjort her i løbet af nogle uger. Hvis hun får en toppost i EU, kandiderer du så til formandsposten i Socialdemokraterne? Nu hører I efter, ikke? Ja. Altså, tror du ikke, man skulle starte med at lytte til Helle Thorning i forhold til, hvad hun siger om det der spørgsmål? Der er hun jo relativt klar i spyttet. Og for mig generelt, i forhold til også alle mulige scenarier, altså, jeg er ikke kandidat til at blive formand for det parti, jeg holder fantastisk meget af. Jeg er kandidat til at blive ved med at være landets finansminister, så længe folk kan holde ud og se på det, jeg laver. Jeg synes, det er et fantastisk job, som jeg selv synes, jeg passer meget godt til. Og det vil jeg gerne beholde det så længe som muligt, og det er min ambition, ikke andet. Godt. Tak skal du have, Bjarne. Og så er der ellers åbnet for spørgsmål fra jer. Ja. Og I må meget gerne lige præsentere jer ved navn. Jeg hedder Ole Søgaard. Ja. Og et spørgsmål. Du forvalter jo vores indtægter, vores skattemidler. Ja. Og mit spørgsmål går på om din overvejelse omkring den her Thomas Piketty, eller hvordan det nu udtales. Piketty. Ja. Han og hans, at det er kapitalen mere end det er indkomsten, der egentlig begynder at skille folk, og den ulighed, man taler om. Selvom Danmark er et af verdens mindst ulige samfund. Men så jeg vil gerne have, at du kommenterer lidt på det. Ja, det vil jeg gerne. Jeg tror, jeg skal lige tage nogle forbehold. Altså for det første, jeg har ikke læst den bog. Det har jeg simpelthen ikke haft tid til. Og så jeg kommenterer det på baggrund af, hvad jeg har læst om den bog. Og jeg skal ikke, derfor skal jeg også passe på med at stå og spille klog osv. Og der er jo også en diskussion om de data, han bruger lige i øjeblikket, som jeg er ikke i stand til at dømme på, hvor solidt det, han lægger frem i grunden er. Men det er jo en interessant, altså, det er jo en interessant diskussion og en interessant betragtning. Og jeg skulle jo mene, at hele hans værk, hvis det jo ikke passer, hvad han skriver, er et kæmpestort videnskabeligt fagøkonomisk argument for vores samfundsmodel. Altså det, han jo peger på, det er, at hvis ikke man gør noget politisk, hvis ikke man træffer politiske beslutninger om at ændre de ting, der sker på baggrund af den måde, en markedsøkonomi er indrettet på, så får man store uligheder. Og vi er jo i Danmark et land, der beviser, alene ved, man kan gå rundt i Danmark, så det er jo et levende bevis på, at man kan med politiske beslutninger ændre det forhold. Og skabe meget, meget stor lighed, meget høj grad af lige muligheder, og klare sig i kapitalismen, eller globaliseringen, eller hvad man vil kalde det. Vi er jo et samfund, der giver hinanden bedre muligheder end næsten noget andet sted på kloden. Og det er uden, at vi er gået statsbankerot. Altså det må jo ærge Joachim B. Olsen og dem alle sammen. Så, altså helt vildt, ikke også? Men det går jo faktisk rimelig godt, ikke også? Og på den måde ser jeg hans værk som interessant i forhold til hele diskussionen om, hvad det egentlig er med vores velfærdsmodel, og hvad dens fremtidsmuligheder egentlig er. Og på en eller anden måde noget opmuntrende, ikke? Og så er det vel også et værk, der peger i retning af, at man bør gøre nogle ting i fællesskab globalt. Og det tror jeg, han har ret i, men jeg tror også alle sammen, vi ved, at det er vanvittigt svært. Og det er lidt ligesom klimaproblemstillingen. Vi ved alle sammen, at der er et kæmpestort klimaproblem. Vi ved alle sammen, at hvis man venter 10, 20, 30 år med at gøre noget ved det, så kommer vi til at betale en meget, meget stor regning, både altså i enhver henseende. Men det at få hele kloden til at samarbejde om at gøre det rigtige i tide, det er vanvittigt svært. Vanvittigt svært. Og sådan er det også med de ting, han peger på. Altså få hele kloden til at blive enige om at bekæmpe skattely eller beskatte spekulation, og hvad der kan være, det er vanvittigt svært. Så spændende bog og fin, når man er dansker, i forhold til, at det ikke er helt skidt, det vi har gang i herhjemme. Godt. Og et spørgsmål mere her. Værsgo. Jeg hedder Sanne Lorentzen, og jeg er formand for BUPL's lederforening. I går hørte jeg dig, men jeg vil lige komme med en kommentar til det med Ove Kaj Petersen. Mm. Anden del af hans bog omkring konkurrencestaten handler jo om en etisk fordring. Mm. Og den er der ikke ret mange, der snakker om, for ja. Der kommer han jo faktisk med bud på, at hvis man mener, at man har en konkurrencestat, så kræver det også en etisk fordring. Ja. Og den glemmer man ligesom at tage med i de debatter. Det er meget rigtigt. Det synes jeg er rigtig ærgerligt. Ja. Men i går hørte jeg dig tale over i Metropol omkring ressourcer.
og at de skal udnyttes mest muligt, og at du som finansminister vil skubbe bagpå for at få mest muligt ud af pengene. Ja. Og det vil du gøre med målinger og med tal. Og jeg har det sådan, at jeg er jo formand for nogen, som beskæftiger sig rigtig meget med børn og unge. Og det bare som et eksempel, så siger det jo ikke ret meget om kvaliteten, hvis man siger, at du vil have tallene på, hvor mange gange vi tager sprogtest. Men det, der siger noget om, det er, hvordan et barn løfter sig fra det lærer at tale til det ender med at kunne læse. Det giver jo noget mere. Ja. Hvordan tænker du, at vi rent faktisk kan kontrollere os og måle os på den rigtige måde, sådan så at der heller ikke kommer en masse kontrolomkostninger og transaktionsproblemer ved, at vi skal sidde og dokumentere noget, der ikke giver noget? Ja, altså det er en rigtig stor debat, du rejser der om, altså om styring af vores offentlige sektor. Det er jo den, vi tog forleden, ikke? Og mit synspunkt, sådan helt generelt, det er jo, at hvis vi i vores offentlige sektor tør måle på det rigtige, altså også det der gør lidt ondt, ja, det oplever jeg faktisk også. Det er også sådan, jeg hører jer i den her debat. At hvis nu man gjorde det, at nogle af de ting, nogle af de dokumentationskrav, man har, som man alligevel ikke bruger til en pind, dem skrællede man væk. Og til gengæld så havde man mod til at gå all in på og sige, nu måler vi faktisk på, om det vi laver virker. Ikke på så mange ting, men på de vigtige ting. Og vi tør godt tage diskussionen med hinanden om, hvor godt det vi laver virker, om der er forskel på, om nogen gør det bedre end andre, og hvad vi så kan lære af det. Så tror jeg, at vi er kommet fantastisk langt i vores offentlige sektor. Jeg tror, hvis man turer det og gjorde det, så vil det kunne gå hånd i hånd med alt den diskussion, der også er om vores offentlige sektor, om at vi skal have mere tillid til hinanden, og om vi skal give et større rum for faglighed. Det er den der kobling, jeg var ude efter forleden hernede i Metropolstelt, og det tror jeg, der er en masse fremtid i. Fordi jeg er ivrig bruger af BUPL's service. Jeg har 4 børn, som jeg har stillet til rådighed Det var igen beskæftigelsesfremme, hva'? Ja. Og været afsindig glad for det. Og jeg oplever ikke, altså dine kolleger, de er jo ikke uinteresserede i en diskussion om, hvad virker? Hvor godt går det? Har vi fået dem? Hvordan afleverer vi dem i folkeskolen? Hvad kan de, når vi er færdige med dem? De er jo levende fagligt interesserede i det, de laver, selvfølgelig. Og det der med at få data på bordet, og sådan, så man ikke, det ikke er noget, man mener og føler sig frem til, det er jo ikke en dårlig ting. Det er jo på den måde noget, der tager det, folk laver, alvorligt, ikke også? Og det var det, jeg prøvede at få sagt dernede for det forleden. Og det er også nogle gange et svært synspunkt at komme igennem med, men det tror jeg er vejen frem. Godt, tak. Og her er et spørgsmål. Hej, mit navn er Carsten Greve, kommer fra CBS. Jeg vil spørge om, hvordan indgår offentlige-private partnerskaber i udviklingen i regeringsplaner for udviklingen af den offentlige sektor? Ja, de indgår i meget høj grad. Jeg ved ikke, om du tænker på, det er jo et bredt begreb. Du tænker på investeringer, infrastruktur. Ja. Men jeg er fuldstændig åben for det her med offentlige private partnerskaber, når det gælder investeringer i infrastruktur. Det vil jeg meget gerne have, og også gerne have mere af. Det jeg ikke vil have, og det kan godt være, det bliver for indforstået for folk, det her, så nu lad os prøve at se, om vi kan gøre det nogenlunde tilgængeligt. Der, hvor jeg sætter hælene i, det er, når den debat nogle gange tages på den måde, at man med offentlige private partnerskaber skulle få flere penge at gøre godt med, end man har i udgangspunktet. Og det er jo åbenlyst forkert. Og jeg nogle gange synes jeg i den situation, at jeg vågner om morgenen til, det sker sådan med 3 måneders mellemrum eller sådan noget, så vågner jeg om morgenen til, at der er en forside på en eller anden avis om, at nu burde man have meget mere UPP, og hvis man gjorde det, så har man råd til at investere i mange flere ting, end man har, når det bare er nære i mig, der står for bevillingerne. Det mener jeg ikke er rigtigt. Det er jo ikke en pengetryllemaskine. Men det kan muligvis være en måde at investere på, som gør, at den måde, man driver de der langsigtede investeringer på, bliver mere rationel og optimal, end når den bare foretages traditionelt offentligt. Og det kan jo være fordi, at man kan få nogle private partnere ind, for eksempel pensionsselskaber, som helt rationelt investerer i og optimerer sådan et langt infrastrukturforløb på en måde, hvor man kan sige, at politikere er jo dejlige mennesker, men de er ikke altid helt rationelle, vel? Altså, de kan godt glemme det der med vedligeholdelse i en årrække, fordi det er jo så nogle andres problem på et senere tidspunkt og så videre. Det vil private investorer jo nogle gange se anderledes på. Og det kan der være en driftsmæssig fordel i, og den kan man så dele til gavn for alle.
Og i de situationer er det en god idé. Men som sådan noget, der bare tryller penge frem, så vi kan bygge lige, hvad vi har lyst til, så det holder ikke, vel? Yes. Godt, tak. Og vi har et spørgsmål her. Ja, mit navn er Uffe Rostrup. Jeg er formand for Friskolers Lærerforening. Og jeg vil bare sige, at vi er i gang med i vores forening at lægge kalender for næste år. Og så tænkte jeg, at sidste år, der måtte min kalender laves rigtig meget om i marts og april måned. Og så tænkte vi faktisk på, at nu er der kommet en tillidsreform. Og den her tillidsreform, hvordan kommer vi til at mærke det i forhold til, at du også er statens arbejdsgiver? Ja, det håber jeg, at I kommer til at mærke på mange ledere og kanter. Altså, den er jo, tillidsreformen er jo skubbet i gang. Det er min kollega Margrethe Vestager, der først og fremmest er hovedperson i den. Og den er jo skubbet i gang som en proces, altså imellem den offentlige sektor og organisationer for offentligt ansatte. Og det skulle der gerne komme noget meget positivt ud af. Det tror jeg også, der kan. Og i forhold til mig som offentlig arbejdsgiver, der kommer vi jo til at... Vi kommer til at arbejde intenst med det, vi kalder for god arbejdsgiveradfærd i de kommende år. Og vi har sat, altså det bliver igen lidt teknisk, jeg ved ikke, om det interesserer alle her, men vores moderniseringsstyrelse har sat på dagsordenen, at offentlige arbejdsgivere simpelthen skal blive dygtigere til det, de gør. Og det skal de både i forhold til at få mere ud af deres ressourcer, levere et bedre produkt til borgerne, men også i forhold til det, man lidt klinisk kalder for god organisatorisk tilstand. Og det vil sige, tanken er faktisk, at vi som finansministerium har tænkt os at æde vores egen medicin. Og måle og veje og diskutere, om det der med trivsel og tillid og godt samarbejde med medarbejderne, om det faktisk sker på de offentlige arbejdspladser eller ej. Og jeg synes jo, altså på en eller anden måde, så taler det måske lidt op mod den myte, der nogle gange er om os som offentlige arbejdsgiver. Altså vi er helt klar, nu, vi tog den diskussion lige for lidt siden om det der med at måle og veje og diskutere ting på baggrund af data. Og vi sparker døren ind til også at tage en databaseret diskussion om, hvordan det er med tillid og samarbejde på de offentlige arbejdspladser. Det kommer vi til at gøre. Tak, Bjarne. Og det vrimler med spørgsmål. Værsgo. Marianne Funk. Jeg repræsenterer bare mig selv. Ja, det er også det sjoveste. Jeg er tilstrækkelig blå til, at jeg har nydt din økonomiske kurs. Og jeg har tænkt meget på, især dengang Lars Løkke gik på vandet, at det var smadret ærgerligt, hvis de skulle høste frugten af det meget, meget ofte lidt nederdrægtige arbejde, de har gjort over for folk, folkeskolelærere for eksempel. Men på den anden side, så kan jeg være den ene, som du tager en af gangen, fordi jeg synes, det var, at... Det var to. Fordi, jeg har sgu aldrig nogensinde stemt på Socialdemokratiet, men jeg synes, du har gjort det godt, og hvis det ikke var, fordi jeg var lærer, så ville jeg nok have prist dig en del. Men hvad tænker du på, hvis det går hen og bliver en blå regering næste gang, hvad mange af os jo selvfølgelig håber på sin vis, men jeg synes næsten, at det er for drøjt, at I skal have gjort det her meget, meget slemme arbejde over for utrolig mange mennesker, og så skal den anden blok gratis høste, hvad I har skåret. Det er næsten for drøjt. Ja. Hvad tænker du? Jamen, den tanke har da også strejfet mig. Så tusind tak for spørgsmålet. Det har den. Jeg ved ikke, hvordan man svarer på det, uden at komme til at virke sådan alt for tilfreds med sig selv eller skinhellig. Det er ikke mit ønske eller min hensigt, men jeg vil egentlig godt, altså helt alvorligt, ikke også? Man kan jo ikke vælge at lade være, selvom man plages af den tanke, du lige har rejst. Hvad vil man så være for en starut eller for et parti? Hvis man midt i en økonomisk krise, hvor der virkelig er meget på spil. Jeg mener, der er meget på spil. Det der med konkurrencestat og så videre, det er jo ikke bare snak, det er jo alvor, ikke også? Altså, sådan et land som vores, det kan da lynhurtigt sakke bag om dansen i forhold til andre lande. Og det vil da lynhurtigt have nogle da meget konkrete konsekvenser for rigtig mange rigtige familier i det her land. Så kan man jo ikke... Altså, så kan man jo ikke sige, at af politisk taktiske grunde, jamen det, vi venter lige lidt, fordi de andre skal ikke have fornøjelsen af. Altså, det går bare ikke. Der må man investere sig selv som person og som parti, og det synes jeg, vi har gjort. Og man kan sige meget, meget
kritisk og dårligt om, om Socialdemokratiet, og det er heller ikke altid lige fikst, den måde, vi får tingene gjort på. Men man må give os, at vi har givet os selv. Det tænker jeg på en eller anden måde, må være det væsentligste argument for at få lov til at køre videre. Ikke? Godt, Bjarne. Og der er... Ja, jeg har et spørgsmål. Christian Kryger. Jeg er også kun for mig selv. Yes. Vi har haft den her, kan man sige, dunk-debat, som jo i bund og grund går ud på noget, som vi holder meget af, både vores fælles infrastruktur. Hvordan ser du på planerne for noget af vores, kan man sige, anden fælles infrastruktur? Altså affaldssortering, vandudledning, altså alle de ting, som vi, kan man sige, har i kommunale og regionale selskaber i dag, organiseret på forskellige måder. Altså kommer vi til at se, at en EU-dagsorden, der siger, at det der, det skal markedsudsættes, ligesom vi har set det med elpriser eller telefonpriser eller altså anden af vores offentlige infrastruktur gennem de sidste 20 år? Jamen, altså, der er jo, altså for det første, nu rører du ved det her med Dong. Ja. Dong, vi har jo fuldkommen kontrol med det selskab og med vores infrastruktur. Helt uanset om nogle andre ejer 19% af det eller ej. De kommer ikke til at røre med noget, der handler om dansk infrastruktur. Det ligger i fuldkommen faste lovgivningsmæssige rammer, at det skal vi have samfundsmæssig kontrol med. Punktum. De har heller ikke deres interesse. Det de var interesseret i, da de lavede den investering, det var primært én ting. Og det er, at Dong er gode til at tjene penge på noget, der foregår langt fra Danmark. Nemlig at bygge havvind andre steder i verden. Det er deres interesse i det selskab. Når det gælder de andre dele af vores infrastruktur, så er der jo allerede nu i dag EU-regler for, at det skal fungere på markedsmæssige vilkår. Og det, der kommer til at ske med vores forsyningssektorer i Danmark, det er, hvis vi kan lave en vækstaftale om det, det håber jeg, vi kan, det er formentlig, at man i en ret bred kreds af partier bliver enige om at sætte nogle mål for at få det drevet mere effektivt, sådan at priserne bliver lavere, både for dig og for de virksomheder, der lever af bare nogenlunde billig strøm og vand, og hvad det er, de ellers bruger i deres produktion. Og så lader man det være med metoden, det lader man være op til et arbejde, også med sektoren, også med selskaberne. Det er formentlig det, der kommer til at ske i de kommende år, hvis det står til mig. Godt. Jeg hedder Anders, og jeg er mig selv, og jeg er lyseblå efter den sidste affære. Jeg synes, at I som arbejdsgiver, det var du inde på før, I skal holde mere øje med social dumping. I skal holde øje med, hvad jeres egne virksomheder laver ude i anden tredje led med underentreprenører og arbejdskraft, som er dårligt organiseret. Men det tror jeg godt, du kan have ret i, at vi skal holde øje med. Vi ikke bare holde øje med det, men gøre noget ved det? Jo, men altså social dumping er jo en kæmpestor dagsorden i de her år, og det er det jo med rette. Og jeg tror, man kan sige, at der er jo sket mere politisk på den dagsorden de sidste 2-3 år, end de sidste 2-3 årtier, i forhold til, hvad man har gjort, i forhold til at straffe det, når der sker de ting, vi ikke vil have, i forhold til at have en ordentlig indsats til at holde øje med, hvad der egentlig foregår, i forhold til at øvrigt at samarbejde med jer, og give jer nogle redskaber til selv at knække de der nødder, og det er jo det, I helst vil som fagbevægelse. Så ja, det er jeg med på. Jeg tror så bare også, at du bliver nødt til, at det er formentlig statslige selskaber, du sigter til, og den debat, der var forleden. Vi skal jo huske, at jeg skal ikke sidde og drive SAS som politiker selv. Og det kan jeg heller ikke. Vi ejer alle sammen som skatteyder i fællesskab 14,3%, for det efter min hukommelse, af SAS. Og det bliver drevet af en direktion og en bestyrelse, som er i armslængde fra politikerne. Og sådan skal det også være. Så det, jeg kan, det er at bede dem om selvfølgelig at følge loven, og bede dem om at redegøre for, hvad de egentlig har gang i, når der kommer diskussioner op, som den, der kommer op forleden. Sådan tror jeg, vi gør det klogest, fordi hvis du har selskaber, altså kommercielle selskaber, der konkurrerer om at tjene penge med andre selskaber, som bliver drevet i detaljen af politikere, så er der sådan ret vidtgående historiske erfaringer for, at det går helt af pummeren til. Så det synes jeg, vi skal lade være med. Altså, hold øje med dem, stille nogle krav, og have nogle klare holdninger til, at der skal være styr på det der af måden, tror jeg. Christian Jensen, Socialdemokraterne, 5. kreds. Bjarne,
i den her diskussion, du lige havde med, med Sanne, fandt du frem, eller formulerede du sådan, at jamen altså, der skal være dokumentation og kontrol, og det, der er effektivt og målrettet, det skal fremmes, og det, der ikke virker, det skal ud. Det, der ikke virker, det har en tendens mere at blive hængende. Ja. Og det er ikke en detalje. Altså en tredjedel, minimum en tredjedel af offentlige ansatte, pædagoger, skolelærer, you name it, arbejdstid, er ikke sammen med brugeren, men går på indirekte tid. Der er meget store ressourcer i det her. Mm. Altså, den gamle regering lavede i 2005 en plan for, hvordan du kunne nedbringe den administrative belastning af private virksomheder. Og på 5 år, der fik de det nedbragt med 25%, hvilket Dansk Erhvervs ovenkøb var enige i. Det havde et proveny på 7,5 milliarder. Altså det er noget, hvor mit forslag vil være, at du sætter tommelskruerne på og siger, at det her det skal altså nedbringes med en procentvis portion om året. For ellers bliver de der grimme, unødvendige omkostninger ved med at være der. Ja, det er jo en metode. Altså, jeg er ikke, sådan set ikke vanvittig, jeg er ikke vanvittig uenig med dig. Altså, der er formentlig ret meget at komme efter i den der genre. Det tror jeg, du har ret i. Ja, bare 2 pointer for lige at nuancere det en lille smule også. For det første, så tror jeg, man vil se, at meget af det, der handler om registrering, dokumentation og bureaukrati, hvad man nu kan kalde det, meget af det opfindes jo også lokalt. Altså meget af det er, tro mig eller lad være, når jeg sidder med de der problemstillinger til daglig også, hvis du dykker ned i det, så er noget at dikteret lovgivningsmæssigt og centralt, men utrolig meget er opstået lokalt. Og er et lokalt demokratisk spørgsmål, hvad man vil gøre med. Det er det ene. Det andet det er, at det hele beror jo på, at vi kan få den der deal, som jeg prøvede at beskrive over for din kollega lige før, eller for Sanne, tror jeg, det var lige før. Altså, kan vi sammen i den offentlige sektor på de her nøgleområder, der betyder så utrolig meget for vores samfund, altså det der med at få passet børnene og lært dem at læse, og kan vi da blive enige om at gå til vaflerne på, at noget fungerer bedre end andet, og det er i orden at snakke om det, og det er i orden at fortælle det på bordet, det er udgangspunktet for en god faglig dialog om, hvordan vi gør det bedst. Hvis vi kan det, altså hvis den berøringsangst, der nogle steder nogle gange har været for det, hvis den kunne forsvinde, så vil du også kunne begynde at skralde noget af det andet af. Og det tror jeg bliver retningen og sådan margen i de kommende år for mange, mange dele af den offentlige sektor. Ikke mindst det, der handler om det bløde, altså om børn og unge og undervisning og og det, der jo i grunden måske er allervigtigst, når det gælder de offentlige kroner, ikke også? Det tror jeg. Ja, det var lige mit stikord. Tak skal du have. Okay. Jeg hedder Mia Hesselberg Thomsen, og jeg kommer fra de frie grundskoler og lilleskolerne. Og jeg skal lige finde ud af, om hvad det er, jeg skal gå ned og sige til Enhedslisten. For det første, så er jeg enormt glad for at din ærlighed i virkeligheden. At du fremstår sådan. Men man skal også altid være sikker på, at det er det rigtige, man går ud med jo. Ja. Jeg sidder jo som friskolemenneske og egentlig i samme afdeling som dig, har prøvet at administrere noget af den samfundsmæssige økonomi, vi har, og få det til at leve og blive til det samfund, som vi har. Mm. Det prøver jeg at gøre ansvarligt. Og det ved jeg, det prøver du også at gøre. Og derfor så kunne jeg godt tænke mig at høre, når nu at jeg skal vurdere et økonomisk aspekt, så vurderer jeg det både på det talmæssige og på det moralske. Og begge dele er bevægelige størrelser. Der er ikke noget, der er faktuelt. Begge dele er noget, man skal bruge sine fortolkningsevner til. Jeg hører dig meget i talesætte, at du mener, det er klog politik at spare, hvis vi kigger på Dong som eksempel. At du mener, det er klog politik at vælge den højst bydende. Og hvor moralen er henne i det, og det etiske aspekt? Bruger du det værktøj? Moral? Ja. Ja. Tro det eller lad være, så synes jeg faktisk også, at moral er forholdsvis vigtigt. Det synes jeg. Jeg synes bare, at det er jo et farligt ord bare at bruge i flæng. Fordi i politik er moral, det er vel først og fremmest noget, der forpligter en til at tænke rigtig grundigt igennem, hvad man egentlig mener, når man påkalder sig det der magiske ord, altså moral, ikke? Og jeg synes, nu tager jeg det lige generelt, jeg tror også, det var generelt spurgt. Jeg synes måske nogle gange godt, der kan være en tendens til,
at det bliver brugt meget, og det bliver brugt hurtigt, og det bliver brugt billigt, og nogle gange også svulstigt. Tag nu bare det der dong-spørgsmål, ikke? Altså, hvor er moralen henne der? Altså, der er også moralsk, der er også moralsk spørgsmål i at have en holdning, der hedder, at det der, det skulle gøres på en måde, der ville have kostet job og skattekroner for kongeriget og for alle de mennesker, der sidder her, uden at de måske nødvendigvis ville finde ud af det, fordi det er så teknisk indviklet, at det næsten ikke er til at gennemskue. Men altså, man kan jo med moralske argumenter, kan man jo skrive nogle kæmpe store regninger ud til hinanden. Men moral i forhold til, hvad man gerne vil? Ja, moral i forhold til, hvad man gerne vil, er jo det drivende for politik, og det drivende for, at vi har. Nu er det folkemøde, nu må man godt være lidt højstemt, ikke? Danmark er jo, jamen Danmark er, jeg elsker det her land, og den måde, vi har indrettet det på. Det er da et kolossalt moralsk land. Det er da fantastisk, at vi har et land, hvor man fuldstændig frivilligt lader fællesskabet tage halvdelen af ens indkomst, og vi bruger det på hinanden. Det er da kolossalt moralsk stærkt. Og i langt de fleste andre lande i verden, der vil man ikke have det, den moral, eller det fællesskab, eller den værdikæde mellem hinanden, der gør det muligt. Og når man er i politik, så skændes man med alle de andre, og man spinder, og man lyver, og vi ved, hvordan det er. Men man er da drevet af, altså moralsk drevet af, at det synes man er så fantastisk, at man gerne på sin egen måde, med de begrænsninger, man har, vil prøve at bidrage til, at det kan blive ved og blive endnu bedre. Det er jo det drivende. Og det er jo fra det udgangspunkt, man så går ind i alt det konkrete, og alt det med tallene, og alt det med de kontroversielle beslutninger osv. Så det spiller en stor rolle. Men nu er jeg socialdemokrat, det har jeg valgt at bruge mit liv på. Jeg synes, det der er godt ved det parti, det er, at man har altid synes, at det der med holdninger og værdier og moral, det er forpligtet på, at man bliver meget, meget praktisk, og man bliver meget, meget pragmatisk, og man bliver meget, meget orienteret imod, at tingene må tages i bidder og skridt for skridt. Det er der, moralen har drevet socialdemokrater hen historisk, i stedet for i retning af de meget store taler eller de meget firkantede synspunkter, ikke? Og det har jeg det personligt fantastisk godt med. Det passer godt til mig. Godt, Bjarne. Du er i hvert fald drevet af politik, og nu håber jeg ikke, at det har været en byrde, det her. Nej, det har været skønt. Det har været skønt, ja. Det synes vi også, og jeg vil på LO og FTF's vegne meget gerne sige tak, fordi at du kom i dag. Sidste år havde vi også en lille morgenseance, der var du jo lige blevet kåret til Danmarks mest magtfulde mand. Det blev du også igen i forgårs, som Danmarks mest magtfulde mand. Så når vi står her for tredje år i træk næste år, er du så stadig finansminister og Danmarks mest magtfulde mand? Jeg vil rigtig gerne være finansminister næste år. Og det andet er mest til besvær. Det er det, fordi folk bliver så sure over det der. Og det er noget pjat, ikke også? Fordi... Ja. I mit liv, og sådan har det været de sidste 10 år af mit liv, så jeg har vendt mig fuldstændig til det, der er det Helle Thorning, der bestemmer. Det er det. Jeg er redskab for de ting, hun gerne vil politisk. Og jeg prøver at gøre det så godt som muligt, og prøver at være så effektiv som muligt i det. Men det er hende, der leder Danmark og leder Socialdemokratiet. Og der bliver sagt, at det er jo et fantastisk mange ting, jo, med Helle Thorning osv. Jeg vil vede min hat på, at når vi alle sammen er blevet gamle og grå og kigger tilbage på de her år i dansk politik, så vil man sige og huske, at vi havde en meget, meget modig statsminister, som gjorde... Ja, det tænker jeg om det. Ja. Det var lige en valgtale for Helle. Ved du hvad, vi har nogle gaver til dig. Jeg har for eksempel sådan en t-shirt her. Jeg havde egentlig ønsket, du skulle tage den på. Det behøver du ikke. Ja. Det er den rigtige størrelse, Bjarne. Det er 3 gange XL. Og det er, er du OK? Jeg kunne ikke finde en i en XL. Jeg tror i virkeligheden, den havde passet dig bedre. Det tror du, ja. Men med alle de passer, du serverer. Ja. Ja. Den vil jeg gå rundt i sommer og se. Ja, tak skal du have. Og du vil gerne skabe arbejdspladser, så der er også en lille goodie bag her, en lille vækstpakke fra Bornholm for at sikre arbejdspladser der. Tak, Bjarne. Skal vi ikke give Bjarne en kæmpe hånd? Tak skal du have. Tak skal du have. Super.
tak til dig, Gitte, også for at føre os godt igennem diskussionen her. Vi håber jo meget på, at vi har opfyldt det, vi har sagt til jer, nemlig at I kan gå herfra med ny viden, yderligere viden, men også en energi til alle de andre arrangementer, der er i løbet af dagen. Så vi ønsker jer et fortsat rigtig godt folkemøde, og måske ses vi jo her. Vi har Mette Frederiksen om en halv times tid, men I er nødt til at gå ud og lige lufte jer, så vi kan få luft ud. Tak, Bjarne, og fortsat god dag. Tak skal du have. Du må få lov til at få et billede med en super dyrker. Ja, det kan du tro, du må.